Hej, vi er gruppe 3, og vi har lavet en balancevæg. Vi kalder den for abevæg, på grund af den ligner mange. Jeg er Maja. Jeg hedder Tøger. Jeg hedder Tano. Jeg hedder Mahab. Jeg hedder Alejne. Nu vil vi prøve med 100 gram, og vi tror, den kan veje op til 1 kilo. Den kommer så til et balance. Vi har også et halvt kilo. Den er også på balance, så det er også lige. Så prøver vi med 1 kilo. Den kan også op til 1 kilo. Den kan holde sig til 1 kilo. Det kan vi godt se. Vi har sættet 10 gram på siden, på grund af, at der ikke er balance. Når vi, hvis vi tager den der, så går den går en af dem ned og en der. Så det er ikke i balance. Men vi har altså brugt meget tid på at lave det. Og vi er glade for, at vi har lavet vores egen vægt. Men det stod, og vi har selvfølgelig også lavet andre vægte. Men de er ikke så specielle som AB-vægte.